Nu byder Peter Schrøder og Søse Elin, Kirsten Lehfeldt og Poul Klargaard velkommen til TV2's julekalender for voksne. Jul i den gamle trædemølle. Det er jul, og hvad så? Hvem er glade, og hvorfor? Bliver man lykkelig af at løbe på ski? Julen er hip som hap, sne og slud og skib og sjap. Så vi glæder os til den er forbi. Alting går ned ad bakke i en susende fart, og snart er julenissen ved at uddø som mart. Det er ren terapi, det er masse hysteri. Vi er så kede af at nævne det med. Nu er det jul i trædemøllen igen. Det er jul, J-U-L. Gud, hvor er den kommerciel. Snart bliver luften tyk af bedrag. Julen er, som I ved, altid til ulejlighed. For den stiller de uhyrligste krav. Men i en tid, hvor ingen rigtig ved, hvad det vil, er den det sidste halmstrå, vi kan klamre os til. Er den først fise ind i dit mundre barnesind, er du sanseløs for lystløse syg. Så er det juletrædemøllen på ny.